Hvad så YouTube? Der vil jeg lave en aften med mig. Og den kommer på min skolekanal, som I så kan se. Så I ser en video på min kanal. I min netværk, som jeg har. Og ja, lige nu klokken 20:06. Og jeg skal ned i handlen her bagefter, når jeg lige på en aften, så skal jeg ned i handlen klokken 7. Cirka. Og ja, og lige nu er det rimelig mørkt udenfor, som I kan se. Ja, og jeg filmer med Garmin Earth. Jeg ved ikke, om I kan se det her i ruden. Men det tror jeg, det burde jeg godt kunne. Det håber jeg i hvert fald, kan. Her med løbet hernede, det består af noget blond, der er noget proto, og noget urbanart, og noget chili, og jeg. Her har jeg lidt værktøj. I kan se. Og så har jeg så det ja. Ja, så var vel bare lige det, jeg vil sige. Jeg vil se spise. Nu har jeg spist. Ja, og klokken den er 6:30. I kan se, så er lige der. Ja, så jeg skal til at gå klar. Så ja, det vil jeg gøre nu. Yes.